et her og 3-4 stykker dernede. Og så har jeg 3 undervandskameraer. Jeg har set sådan et stykke foran blinket, Hey, det er fint. så jeg kan se, hvad Ja. han har alle fiskestængerne op. Ja, han har gang i det derovre. Den kom i vandet i... Det var her ikke, da jeg var ude sidst. Ja, okay. Altså, hvis det er, du skal bremse og frem og tilbage, så skal du lige bruge noget gas, for at den kan... Vride. Ja. Efter den der. Et par gange før. Ja. Det var da godt, jeg fik en på 220, kan jeg se. Ja, det går godt. Frigear. Sådan. Fantastisk. Så skal du have bundet noget snor på, sådan lidt, jo, men det